Det er Chris fra Vejle 1. kreds FDF. Jeg vil gerne præsentere vores legemaskine, som vi skal bruge her i dag. Her er den, legemaskinen. Og den fungerer på den måde, at der er et langt rør, der går igennem maskinen her. Og undervejs så sker der en forvandling. Man starter med at skrive nogle sedler her med forskellige ting, man har i kredshuset. Så tager man en af den her, for eksempel mælkekasse, putter det i maskinen, ruts, og så kommer der noget ud her, så er den blevet tryllet om til en toiletbørste. Derudover så skal man lige røre rundt i gryden heroppe, og trække en ingrediens, ruts, kravle. Det betyder så, at man skal finde på en leg, hvor i der skal indgå en toiletbørste, og man skal kravle.